munden til. Må vi godt rejse os op? Længere frem. Nej, ikke der. Må vi godt rejse os op? Den er næsten i munden. Ja, til venstre. Det er den vej. Må vi godt rejse os op? Det er den vej. Så jeg spørger, vi må rejse os op. Nej. Ikke den vej. Du skal helt tilbage. Lidt tilbage. Tilbage. Den må Mads. Må vi godt rejse os op? Hey, prøv lige at spørge, om vi ikke må rejse os op. Så er inde på bordet. Vi må gerne rejse op, hvis det er. Kun jeg vil vinde. Sådan. Er det kærpotten? Ja. Nej, det er tape. Mads, hun har den. Sæt dig igen. Hvor er kærpotten? Det Sæt dig, din fjols. op med hånden. Du skal tilbage. Hvor er kærpotten? Det er op frem med hånden. Der på det her. Ja. Lidt til højre. Venstre. Du har 2 minutter tilbage. Okay, Mads, hvor er din hånd? Ja, hånden er her. Her. Find enden af den her. Okay, klar. Jeg har enden her. Så bare ved til. Stille til det her. For helvede, mand, jeg har høj mund. Så. Mads, Er du bliver solgt til det her for 1 million. her, Mads, kom her. Find her. Mads, du bliver solgt til det her for 1 million. Nej, du skal klippe. Nej. Nej, den er ikke rundt om, De er bare rundt om en af snipperne. De her går det Der. Hvor er det bånd? Det her er pakken. Ja, så skal vi have en pakke rundt om. Jeg har fået nu i enden. Så skal det bare rundt om pakken. Fingrene med. Yes! Ja, sådan der. Ja, Det er hurtigt, den siger. Fingrene. det kører bare, det kører bare. Det er kun fingrene. Ja, og så på den anden. Ja. Man kan godt bruge tape til at binde folk det ud. Hold kun fast i den ene bånd. Ja, så hold der, så små rundt. Den skal slås rundt. Ja, sådan der. Mads, lidt til. Så giver I til. Så mangler I bare sløjfen. Nej, vi skal ikke mere. Okay, der er ikke nok snor. Her kommer vi igen. Det var ikke gammel, han så bare højere. Mads, kig op for fanden. Far, vi har ikke bundet en knude. Har vi både en knude, eller? Nej, Få den nu bare rundt op for fanden. det er svært. Hold nu plads. Tag fat i der, hvor jeg holder nu. Find min finger. Hold der. Hold der. Det er flot, Mads. En lille bitte smule til din højre. Sådan der, procent. Ja, og så... Ja, jeg kan godt Ja, se det er rigtigt, det der. Nå, Mads, du kan sætte Og så skal hits. man bare snakke. Hvor mange hænder har jeg så? Længere til handen. Sexy! Så har jeg bundet en knude. Vi skal have en Så sløjfe. mangler I bare den ene, så mangler I bare den anden vej. Skal vi have den anden vej? Nej, det vi har bundet de andre. Nej, vi laver en sløjfe. Vi stopper. I kan godt spille.